Velkommen til et ord til dagen. Vi har tænkt i den her tid, hvor mange mennesker de sidder derhjemme og bruger masser af tid på sociale medier, så vil vi gerne komme med et lille indspark her fra Bibel- og Missionscenteret. Og derfor har vi valgt her mandag, tirsdag, onsdag og torsdag at køre, hvad vi kalder et ord til dagen. Fordi vi tror på, at det er vigtigt, at Guds ord det også bliver bragt, bliver prædiket og bliver delt. Guds ord, det er det, som vi kan stå fast på. Så de næste 4 dage, der er vi online hver dag her fra kl. 9.30 og ind til kl. 10. Vi har også lavet et andet lille tiltag, og det er, at vi har åbent telefon her fra kl. 10 og ind til kl. 12, hvor du er mere end velkommen til at ringe ind. Så du kan ringe på telefonnummer 50 15 08 27. Jeg gentager det lige en gang mere. 50 15 08 27. Du kan også læse det i kommentarerne nedenunder den her online udsendelse. Så benyt dig at ringe ind, hvis du har brug for en snak, hvis du føler dig ensom, hvis du er syg, hvis du har brug for et opmuntringsord, så har vi folk, der sidder klar ved telefonen, som er klar til at tale med dig og bede for dig, hvis du har brug for det. Så endelig benyt dig af det i de her næste 4 dage. Og vi fortsætter selvfølgelig i næste uge, mandag, tirsdag, onsdag og torsdag, ligeledes. Og så får vi se, hvor lang tid vi fortsætter med de her programmer. I dag der har jeg lyst til at dele Guds ord med dig fra Johannes Evangeliet, kapitel 16. siden vi kommer nærmere og nærmere til påske, så har jeg tænkt at tage det her, den her tekst fra Johannes Evangeliet, kapitel 16, hvor Jesus han taler med sine disciple, og han har lige fortalt dem, at han er parat til at rejse til himlen. Og disciplerne de bliver bedrøvet og ked af det, og de siger sådan her. Men fordi jeg har fortalt jer dette, har sorgen fyldt jeres hjerter. Dog, jeg siger jer sandheden. Det er gavnligt for jer, at jeg går bort. For hvis jeg ikke går bort, så kommer talsmanden, som er Helligånden. Han kommer ikke til jer. Men når jeg går herfra, så vil jeg sende talsmanden til jer. Og når han kommer, Helligånden, så skal han overbevise verden om synd, om retfærdighed og om dom. Så Helligånden har 3 hovedfunktioner her på den her jord. For 2000 år siden, der tog Jesus faktisk foran øjnene af sine disciple på Oliebjerget, der blev han løftet op og for til himmels. Helligånden kom nogle dage senere, det som vi kalder på pinsedagen. Og siden dengang har Helligånden haft 3 primære opgaver, og det er det, som vi læser om her i vers 8. Første opgave, det er at overbevise verden om synd. Anden opgave, det er at overbevise verden om retfærdighed. Og tredje opgave, det var at overbevise verden om dom. Og mange de stopper med at læse efter vers 8, hvilket er en stor fejl. For Jesus, han forklarer faktisk, hvad han mener om synd og retfærdighed og om dom i de efterfølgende vers, fra vers 9 og ind til vers 11. Så det er det, som jeg gerne vil tale om. Den første opgave, som Helligånden har i dit og mit liv, det er at overbevise om synd. Og Jesus han forklarer, hvad synd det er, om synd, at de ikke tror på mig. Så hovedsynden, det er ikke at tro på Jesus Kristus. Vi har en tendens til at sige, at synd, det er alle de ting, som folk de gør, alle de ting, som vi gør forkert, alle de ting, som vi skulle have gjort, eller og så videre og så videre. Men i virkeligheden, så siger Jesus her om synd, at de ikke tror på mig. I ordsprogenes bog, så er der en vældig fin definition på, synd, det betyder jo at ramme forbi målet. Så hvis vi rammer forbi målet, så har vi ikke ramt bullseye. Vi har ikke ramt formålet med vores liv. Så det første, som Helligånden ønsker at gøre i dit og mit liv, det er at overbevise os om synd, at vi ikke kender Jesus Kristus.
I Ordsbogernes bog, kapitel 9, vers 10, så står der, Herrens frygt, det er visdoms grundlag. At kalde den hellige, det er forstand. Hvis man læser lidt andre oversættelser, også læser grundteksten, så står der noget i den her retning. At frygte Adonai. Og Adonai, det er det hebraiske ord også for Gud, og det betyder ham, der ejer mig. Ham, der bestemmer over mig. Ham, der er herre i mit liv. Så man kan læse det på den her måde, at give Adonai ejerskab over dit liv. Det er begyndelsen til visdom. Og Jesus, han siger det her om synd, at de ikke tror på mig. Synd, som vi ofte tænker på, de ting, som vi gør forkert, de ting, som er forkert i alle menneskers øjne, det er egentlig bare et produkt af en synder. Men her står der om synd, at de ikke tror på mig. Så Helligåndens opgave også den her morgen, det er at overbevise dig om, at du skal tro på Jesus Kristus. Og vi læste her i Ordsprogenes bog, at Adonai, han ønsker at være herre i dit og mit liv. Det er visdommens begyndelse. Begyndelsen på al visdom, det er at gøre Jesus til herre i dit liv. Den næste opgave, som Helligånden har, det er at overbevise os om retfærdighed. Hvad er retfærdighed? Jesus, han forklarer det videre her i vers 10. Han siger om retfærdighed, at jeg går til faderen, og I ser mig ikke længere. Et godt spørgsmål det er, hvad gjorde Jesus, da han gik til faderen? Jamen han gik ind i den himmelske helligdom som en ypperste præst, i henhold til Hebræerbrevet. Så gik han ind som ypperste præst på dine og mine vegne, og der betalte han med sit eget blod. Galaterbrevet siger det, han betalte prisen én gang og for alle. Han kommer aldrig til at gøre det igen, han har betalt prisen én gang og for alle, for din og min synd, for vores skyld, for vores overtrædelser. Om retfærdighed, at jeg går til faderen. Retfærdighed, det betyder at være 100% lydig. Hvis du er 100% lydig, så er du også en fuldkommen person. Hvis du er en fuldkommen person, så er du også 100%. Der er bare det problem ved det, at Jesus han siger, at hvis du bare har lavet én synd, eller én overtrædelse hele dit liv, resten af dit liv, så er du skyldig i dem alle sammen. Det vil sige, på den konto, så er vi alle sammen diskvalificeret. Og fordi der er ingen af os, der kan kvalificere os selv, fordi der er ingen af os, der kan være retfærdige i os selv, så var Jesus nødt til at dø for din og min skyld. Og Helligånden ønsker at overbevise dig om, at du skal tro på Jesus. Hvis du allerede gør det, så er den første del af Helligåndens værk i dit liv stort set overstået, fordi du allerede tror på Jesus. Hvis du ikke tror på ham, så Helligånden ønsker at overbevise dig om, at du skal tro på Jesus Kristus, at han er verdens frelser. Den næste opgave for Helligånden er at overbevise os om retfærdighed, at Jesus han tog sit eget blod og betalte prisen for dig og for mig en gang for alle på korset for 2.000 år siden. Det blod, det gik han ind i den himmelske helligdom med som en ypperste præst på dine og mine vegne. Hvad vi ikke selv kunne gøre, det gjorde Jesus for os. Og det er derfor hele Gamle Testamentet taler om ofringer, om alter, hvor dyr de blev offret på. Fordi Jesus, han er vores offerlam. Så alle ofringerne i Gamle Testamentet, de peger i en retning. De peger på Jesus Kristus, det endelige offer for al synd. Han har betalt prisen. Han har gjort os retfærdige. Romerbrevet siger, at han har givet os retfærdighedsgavens rige fylde, for at du kan få herredømme og liv. Helligånden ønsker at overbevise os som kristne, at vi kan være lige så retfærdige som Jesus Kristus, fordi det er blevet givet til os som en gave. Vi har ikke fortjent det, nej, men vi har fået det som en gave. Hvis jeg har fået det som en gave, så er det mit, og det virker som om jeg har det. Det er Helligåndens opgave at overbevise os om retfærdighed, at Jesus han gik til faderen en gang for alle og betalte med sit eget dyrebare blod. Den tredje ting,
som Helligånden ønsker at overbevise os om. Det er om dom. Og mange af de tænker om dom her, jamen, så skal jeg få den store dommer, og han skal dømme mig skyldig eller dømme mig uskyldig. Men Jesus, han kvalificerer, hvad han mener om dom her. Han siger om dom, at denne verdens fyrste er dømt. Ikke at du er dømt, men at denne verdens fyrste, han er dømt. Djævlen. Han er besejret en gang for alle. For cirka 500 år siden, der levede der en mand, som de fleste af os her i Danmark i hvert fald kender til, og i den nordlige del af Europa. Han hed Martin Luther. Han levede for omkring 500 år siden, og han skrev en meget berømt salme. Og sjov nok, så skrev han også den her salme i en tid, hvor familiemedlemmer, de var døde af pest og plager, som der hærgede i Europa i de århundreder, hvor han levede. Og han skrev den her sang, hvor Gud, han er så fast en borg. Og den er skrevet ud for den overbevisning, som Jesus, han også nævner her i Johannes evangelie kapitel 16, vers 11, om dom, at denne verdens fyrste, han er dømt. Uanset hvilket våben, som fjenden, som djævlen, eller Satan, eller hvad man nu kalder ham, han bruger, så er han besejret for 2000 år siden. Og det er sjovt at bemærke her, for 500 år siden, under den protestantiske reformation, der skrev Martin Luther den her sang, vores Gud, din Gud, min Gud, han er en fast borg. Han kan os bevare. Gud har vel bevaret dig. Det var hans tillid. Det var den tillid, som Martin Luther han havde, og det er den tillid, som vi kan have, baseret på Guds ord. Det er ikke dig, der er dømt, men det er fjenden, djævlen, som er dømt og besejret én gang for alle. Han er afvæbnet, han er afklædt, han er ført åbenlyst til skue, står der i Efeserbrevet. Jesus har besejret ham én gang for alle. Hvor Gud han er så fast en borg, han kan os vel bevare. Også midt i den her krise, som vi oplever i Danmark i øjeblikket. Han er vores hjælp i al vores sorg, siger Martin Luther. Han er vores værn i al fare. Det er fantastisk at høre og se den her salme også skrevet på papir. Vores egen magt kan ikke hjælpe. Måske er det tid for os her i Danmark til at råbe ud til himlens og jordens skaber. Hjælp os i det her land. Vores egen magt kan ikke hjælpe. Fjenden, han kan let fælde os. Men med os står den rette mand. Han er omgjort med Guds vilje. Og hvem er den mand, som står med os? Martin Luther, han siger, det er den Herre Krist, og han har sejren forsikret. Fantastisk salme. Han siger videre, og myldrer djævlene frem på jord, og forsøger at opsluge os. Vi frygter dog ej, denne fare stor, de deres trusler spilder. Lad rase mørket strot med løgn, mor og spot. Han har dog fået sin dom, da Kristus kom til jorden. Et ord fra ham kan nu fælde den onde. Så Martin Luther, han skriver faktisk i linje med, hvad Jesus han siger her i Johannes evangelie kapitel 16 og vers 11. Fjenden, djævlen, den onde, han er besejret for 2000 år siden. Og den sejr, den er givet til dig og til mig. Guds ord til dig den her morgen, det er, frygt ikke. Faktisk står der et frygt ikke i Bibelen en gang for hver eneste dag på et helt år. Så jeg ønsker bare at opmuntre dig den her morgen. Frygt ikke. Sæt din lid til Jesus Kristus. Ham, som har besejret alt den onde. I trosbekendelsen, så siger vi, vi forsager djævlen og alle hans gerning og alt hans væsen. Vi tror på Jesus Kristus. Det er, hvad vi gør. Så vi ønsker bare at opmuntre dig den her morgen med Guds ord. Vi ønsker bare at velsigne dig i den her dag, som er allerede begyndt. Lad os bede en bøn sammen her til slut. Far, jeg beder for hver eneste person, som lytter med nu, som ser med. Jeg beder om, at du vil røre dem med din kraft.
Jeg beder om, du vil opmuntre dem ved den hellige ånd. Jeg beder dem og beder om, at du vil tale til dem igennem det Guds ord, som vi har hørt den her morgen. Jeg takker for, at glæden må komme til deres liv. Og jeg takker for, at visheden om, at de kender Jesus Kristus, må blive dem til del. For jeg beder for dem, som endnu ikke kender Jesus, at de må lære ham at kende. At de må række ud til ham. At de må åbne deres mund og sige med deres egen stemme, Jesus, jeg har brug for dig. At de må sige som den fortabte søn, far, jeg har syndet imod himlen og over for dig. Jeg er ikke værdig, men på grund af det værk, som Jesus han har gjort, så kan jeg blive værdig. Far, jeg beder mig, du rører ved dem. Jeg beder mig, du velsigner dem. Jeg beder Helligånden, at du vil fortsætte med at overbevise dem om synd, at de skal tro på dig. Om retfærdighed, at Jesus han har betalt den fulde pris på korset for 2000 år siden. Om dom, at denne verdens fyrste, at fjenden han er besejret, og endda viruset, corona, er besejret. Igennem det navn, Jesu Kristi navn. Amen. Gud velsigne dig på den her dag. Hvis du har brug for en snak, hvis du har brug for at tale med nogen, så er vores telefon åben nu, og du kan ringe på 50 15 08 27. 50 15 08 27. Skulle du miste det her, så kan du læse det i tekstfeltet nedenunder den her video, hvor vi bare vil opmuntre dig til, hvis du har brug for at snakke med nogen, hvis du har brug for at få forbøn, hvis du har brug for at blive opmuntret, hold dig ikke tilbage. Tag telefonen og ring. Gud velsigne dig. Vi er tilbage i morgen. Samme tid, samme sted. Ha' en fantastisk dag.